sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite med en, der hedder Beep. Han gider ikke have sin navn, han er anonym. Ja, okay. Kan du se? Og hvis du ser den her video, ikke også? Så ved du, hvad det her det kommer til at betyde. Men jeg vender lige tilbage, når vi er færdige. Altså, når vi kommer ind i et game. Hej alle sammen, nu er vi kommet ind i et game, så han har heller ikke lyst til at snakke. Det er heller ikke noget imod. Så skibelig. Og Axel, hvis du ser den her video, ikke også? Så må du gerne, hvad hedder det, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Bare lige watch. Stop really squid. Men hallo, husk lige like og subscribe, så bliver jeg rigtig glad. Altså, jeg er lige startet på YouTube nærmest, og jeg kunne godt tænke mig en del abonnenter. Fordi det er min drøm at være stor YouTuber. Men jeg tænker, vi lander herovre. Okay, vi lander her. That's kind of moment. Ja, okay. Stop. Nu stopper jeg. Så, stop. Jeg stopper. Men jeg håber altså, at jeg vil i hvert fald gerne komme med noget godt content. Og hvis min klasse eller mig viser videoen, så bliver jeg så fucking... Nå, skibbidi bob bob. Skal jeg lige chokke dem her. Er det ikke sådan, man lyder, når man drikker? Eller hvad? Lyder I på en anden måde? Skriv lige ned i kommentaren. Wait of moment. Skibidi toilet. Hello, motherfucker. Ej, hvor de ringe dem her var. Det var helt vildt. Fucking. Puppety scoop. Okay, Valdemar. Jeg ved, du er derude et eller andet sted. Så den her video. Syng lige med. Puppety scoop. Puppety scoop. Sig whoop. Puppety scoop. Puppety scoopety whoopety. Okay. Og jeg skal lige tale pænt, for ellers gider min lærer ikke, at jeg sidder den. Det prøvede vi i hvert fald med Valdemars video. Oh, that's kind of moment. Where you are? Skibidi toilet! Jeg skal lige finde et sted, hvor der står 6-7. Oh my god, jeg stjæler. Jeg skal nu mig. That's kind of roasted. Oh, that's kind of roasted. Slim, der er en big pot. En pot. Dem chokker jeg. Der er nogen her. Come here to me. I'm nice to meet you. Bro, got the aim. Så når vi en bilfighter, det elsker jeg. I know what the fuck. Ej, så skyder de mig grædammo, næh. Træsko, næh. Oh, fuck you are. Fuck, jeg har ikke flere match. Jeg ramte ham 67. Jamen, jeg har ikke noget. Jeg kan fucking ikke gøre noget.
Okay. Jeg skulle lige til Racebit. Men hvis vi lader hun ser det her, så er det ikke så godt. Skibidi toilet. Skibidi.